mig, han slog min søn ihjel. Det civiliserede samfund har slået ham ihjel. Hvad siger I? Skal vi ikke gøre det? Han slipper. Ingen straf. En psykopat. Nej. Det er jo bare at åbne øjnene af. Når man først har gjort det, så kan man jo ikke lade som ingenting længere. Så kan du ikke bilde mig ind, at jeg er den eneste, der sidder fast i det her helvede. Det her, det er ikke et civiliseret samfund. Det her, det er anarki. Han fortjener ikke at leve. Det mener jeg ikke.